Ja, velkommen til den her video, hvor jeg vil vise et projekteksempel. Jeg vil godt nok ikke tegle det hele, for det bliver en lang video, men jeg vil gøre det, at jeg viser, hvordan jeg starter op, og så vil jeg nok tegne det færdigt, og så kan I se det færdige resultat. Jeg hopper ind i min Revit, og der har jeg min containerfil, der her vil jeg hente det meste og smide ind i mit gulvvarme herinde. Og det jeg kan gøre, det er, at jeg kan sådan set tage fat her, og så bare markere. Så har jeg alt med. Ctrl-C. Gå herover. Smid det et sted herude. Sige Ctrl-V. Måske ned under her. Så kan jeg altid slette det efterhånden. Men nu har jeg i hvert fald alle delene herinde. Og så zoomer jeg lidt ind og siger, at jeg har nogle rum. De rum, som jeg ser her, de er nummereret. Og hvorfor ikke bruge rummene? For hver rum skal jo nok reguleres. Hvorfor så ikke bruge rummene og så give dem et nummer, alt efter den kreds, jeg nu vil have. Sådan så er værelse nummer 1, det bliver kreds nummer 1 osv. Det er også nemmere for brugeren at gå ind og skal regulere og se, hvilken termostat passer nu til hvilket rum, og hvilken kreds er det ude i fordelerskabet, som hører til hvilket rum. Og det vil sige, i hvert fald i første omgang, det kan godt være, man omdøber rummene til noget andet senere. Det er jo ikke sikkert, at de har et rum, men hvis der ligger en plantegning, man leverer med, jamen så må man kunne se, hvilket rum, der i hvert fald var tænkt oprindeligt til det her. Så det kan godt være, at der bliver nogle vægge, der bliver revet ned, eller nogle rum, der bliver lagt sammen, men det må man jo så ligesom have med. Når jeg skal vælge og kigge på det her, og når det er noget med varme at gøre, så starter jeg sådan set ud med at have en gulvvarmeplan. Og den, da det kun er et stueplan i den her, så er den kopieret ud fra en stueplan. Den stueplan, jeg har her, er der rigtig mange mål på, og der er også nogle ting, som der måske ikke er så interessant. Den er kopieret uden detaljer, og den ser nu sådan her ud. Når man, det er min erfaring, at når man arbejder med overflade, der har en model lines gravering, så har man en tendens til at ramme de her linjer, og de kan være generende. Det kan være loftplaner, hvor man skal placere armatur eller noget andet. Så derfor tager jeg ofte, når jeg har sådan et gulv, også selvom jeg slår det fra hernede, så vil man stadigvæk kunne ramme de her, selvom man har slået by face fra. Og så rammer man stadigvæk de linjer. Så det jeg starter med her, det er at skjule det her midlertid. Det kan man jo gøre nede på brillen her, og så kan man sige hide category. Man kan også bruge, måske hvad de fleste mere bruger, det er HC. Så siger den hide category som genvej. Det næste, det er, når vi er over i gulvvarme, så er det måske ikke typisk en arkitekttegning. Så er vi mere over i installation og sådan noget, og det kalder man, i hvert fald når det er varme, ventilation og så videre, det kalder man mechanical herinde. Så der bruger man mechanical. Og der sker en nedtoning af det, der ikke er interessant, og så detaljer og sådan noget, toiletter og hvad der ellers er, det bliver faktisk fremhævet. Så nu ser det ud, som det gør her. Det næste, jeg så vil gå i gang med, det er at tegne anlægget. Jeg vurderer lidt rummene og siger, hvordan ser det ud i forhold til størrelsen. Og så siger jeg, at de fleste af rummene vil jeg nok bruge den kredslængde, jeg har her. Så jeg højreklikker, og så siger jeg Create Similar. Nu vil jeg gerne have fremløbet til at ligge langs med væggen herovre. Og så den kan, jeg kan lægge det på denne her måde. Der er forskellige måder at lægge det på. Det kan også lægges på en anden måde. Det er lidt op til jer, hvordan det skal lægges. Men jeg tror, jeg tager udgangspunkt i at sige, at fremløbet kommer her, og så løber det op. Det kan også komme heroverfra og løbe op på denne her måde, og så rundt. Så og der kan man se, der kan jeg ikke rigtig få det til at ligge præcis, som jeg gerne vil. Jeg vil gerne have fremløbet over den anden side, men så placerer jeg det lige midlertidigt her. Sådan. Og så siger jeg, at jeg vil gerne have denne her spejlet. Kan jeg spejle den på en fornuftig vis? Ja, det kan jeg faktisk godt. Jeg kan tage fat her, og så går jeg herop under mirror. Jeg kan selvfølgelig også flippe på den her, så den flipper sådan der. Men jeg kan altså også spejle systemet. Jeg tror ikke, jeg fik det vist før, men der skulle gerne være en midterlinje her. Det vil sige, jeg går herhen, mirror, finder den midterlinje. Og I kan se, der står center 1. Når der står center 1, så kan man flippe, og så spejler den altså lige omkring det midterlinje her. Jeg tager fat i denne her CMU og lægger den ned i hjørnet her. Husk på, at der ligger en afstand på 100, derfor, og det er nulpunktet i det. Det er også derfor, den flipper omkring nulpunktet, så hvis jeg flipper, så vil den flippe omkring den linje her. Det næste, jeg tager fat i her, det er at tilpasse
de her, og det kan være lidt svært at se, hvad der er hvad. Der må man altså bare tage fat og så håbe på, at man nu gætter rigtigt her. Det er ikke, fordi der sker det helt store ved det. Det er en god idé at holde en lille afstand. Nu kan jeg se, at den ligger helt hernede. Jeg tager lige og flytter den ned. Sådan her. Træk den ind. Så den skal måske gå hertil. Og så vil jeg gerne have returen tændt også, så det gør jeg lige ved at gå herned og så lige tryk her. Så er returen også tændt, og her det er længden af supply, står der. Så det her, der ændrer jeg supply. Hvis jeg skal have fat i den anden, så holder jeg lige stille, så det er længden af return. Og den skal måske gå til det samme sted nogenlunde. Det her, det er kreds nummer 1. Hvordan det kommer ned til mit fordelerskab, det viser jeg senere, men der bruger jeg lidt de samme metoder, som jeg viste i den forrige video. Så det er ikke så komplekst endda. Men her, der har jeg så min kredsnummer, og der står nummer 1. Så det ændrer jeg ikke på her. Så har jeg brug for min retur hernede til, så jeg går ned og finder min retur. Nu har jeg ikke brug for den hernede mere, den sletter. Så jeg tager fat i en returledning, det er den der. Højreklikker og siger Create Similar. Så kan jeg se, at den skal lige flippes en gang, så jeg trykker lige på mellemrumstasten. Og så trækker jeg det herned til. Jeg kan se, at der ligger nogle rør her, der ikke har været slettet. Dem sletter jeg lige. Den skal være 90 grader, og reglen var jo, at hvis det er en centerafstand på 300, så kan jeg nøjes med at skrive 1,5, så får jeg 90. Den skal måske tilpasses. Jeg har ikke tegnet min fordelerrør ind endnu. Nu kan jeg se, når jeg flytter den, så binder det sig ikke sammen. Man kan gøre det, man lige bruger. Align-knappen til at få det forbundet. Nu skal jeg have en supply, så den henter jeg også hernede. Det er den der. Højreklik. Create similar. Det er fuldstændig på samme måde som den anden. Går op og finder. Der fik jeg ramt forkert. Det er ikke altid, jeg lige finder ud af, hvor er det, det er her. Flip, sådan der. Nu er de her, de vil nok ligge nede i, hvis der ligger en polystyren, som man trækker, så kan man altså faktisk godt trække direkte hen til, hvor fordelerøret er. Så det behøver ikke at følge et eller andet horisontal og vertikalt, det kan trækkes direkte, som man gerne vil. Altså, der står bare nøjagtigt, og kan man jo zoome lidt ind, og så kan man regulere. Ja. Nu kan det være en god idé at få fordeleren ind. Den henter jeg herinde fra også. Den tror jeg ikke, jeg fik kopieret ind. Det gør jeg heller ikke. Så den tager jeg lige og siger Ctrl-C, hopper herind. Og går herind og siger Ctrl-V. Den skal lige prøve lige tabulatortasten eller mellemrumstasten til at flippe systemet, og så flytte den lidt på plads. Så skal der nogle kreds på, og der må jeg lige kigge på, hvor mange kreds skal der være her. Ja, hvor mange rum er der? Der er 11 rum, så er der også 11 kredse. Så det jeg gør, det er at klikke på min fordeler. Der, og så går jeg ned og sætter den til 11. Den står til 4, der skriver jeg bare 11. Og så flytter jeg den ned, så der er plads til den. Der skulle gerne være 11 cirkler her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Så det passer. Der kan maks være 12 på denne her. Og det tror jeg endda, der står hernede.
Det gør det måske ikke. Hvis man går ind og ser Edit Type, så vil man nok kunne se det herinde. Max ports, der står 12, og minimum det er 2. Så 11, den holder lige. Ellers skulle jeg have 2 fordelerrør. De her skal tilpasses. Og der er det de her cirkler, man tager fat i. Og hvis man skal ramme den først, jamen, så er det nogenlunde her. Hvis man ikke ser den snapper lidt, så kan man sige SO. Så har vi snap off. Og det kan man altså godt gøre, mens man har fat her. Så her, der trykker jeg bare. Ja, nu snapper den jo sådan set rigtigt. Men ellers er der SO, snap off, så kan I nemt flytte rundt og få det placeret. Det var den første del. Det næste, det minder jo lidt om det, så der tager jeg kopier her. Og det kan da godt være, at den skulle spejles, kan man sige. Men det kan jo så vise, hvordan det gør. Så jeg siger copy. Tager fat i det hjørne her, siger, den skal hen i det hjørne. Finder ud af, at den skal lige tilpasses lidt. Sådan her. Og så vil jeg, i stedet for at jeg skal gå herfra og derhen, så kan jeg lige så godt måske flippe den, så jeg ender herover. Og det gør jeg ved at markere. Går op under mirror. Og det er den her, der hedder peak axis, fordi der ligger faktisk en midterakse herinde. Og den skal I lige holde, fordi det kan være nogle af de andre planer, I rammer. Så den skal, når den står center 1, så er det den rette. Og så kan I se, hvad skete der så? Ja, en af de ulemper, der er, den vælger altid copy. Og så kan man sige, at den skal man huske at slå fra. Og den husker ikke, når man først har slået fra, så husker den det ikke, som ved mange andre kommandoer. Man skal altså slå den fra hver gang. Og så bliver det spejlet på den måde. Hvis man finder ud af, at det kan godt være, at den lige skulle reguleres lidt, så kan man altså trække lidt mere. Så skal jeg derfra og dernede til, så igen kan jeg tage fat i sådan en fætter her. Så i højre klik, create similar. Gå ned og finde tilslutningen der. Gå op og se, om der er lidt, der skal reguleres. Det er der en lille smule. Sådan der. Så var der den derovre. Højre klik. Create similar. Nu går det jo hen, og så går det op af gulvet og op og bliver forbundet her. Tager fat her. Tilpasser. Så er der noget ad, der skal have et nummer, og der tager jeg lige markeret den, og holder kontroltasten nede, tager fat i den. Så skulle jeg gerne have det hele her, og der skal det have nummer 1. De her over, det skal være nummer 2, holder kontroltasten nede, den og den. Og så giver jeg nummer 2. De her over, som har jeg ikke så meget brug for her, men jeg går lige op og ser filter, detail tags, fjerner jeg lige den. Og så siger jeg, at det bliver lige 0. Grunden til, at jeg sætter dem til 0, jeg ved ikke, om jeg fik det fortalt, men når jeg nu hiver min scheduler ind, som jeg gerne vil hive ind her fra min containerfil, så går jeg ind og finder schedule, den har jeg her, gulvvarm, så siger jeg Ctrl C, eller højre klik her, og så siger jeg copy to clipboard, går herind, og der kan I sagtens stå herinde, så siger jeg Ctrl V, sådan, så er den røget ind. Det vi ser her, det er, at dem der har 0, de er ikke vist, og det er fordi der er et filter ind her, som siger, at alle der er større end 0, det er kun dem der bliver vist, så hvis man har noget, man midlertidigt arbejder med, eller har liggende derinde, kan man bare give det 0. Så bliver det ikke vist herinde. Hvis man kigger på de her, jamen, så står der, de første her, de er jo isoleret, og det er også rigtigt nok. Der er ingen grund til, at der er, at de er støbt, det bliver ført ned i isoleringslaget. Jeg kan se, at der er 39 watt til den ene, og 37 watt til den anden. Så der er et stykke vej igen. Men der er også kun 2 rum, der er lagt ind.
Der er badeværelset, det kan godt være, at jeg lægger det med en lidt tættere slange. Ikke 300 mm, det kan godt være, at jeg går ned til 125 eller 200. Det prøver jeg lige af, og så lægger jeg der, men ellers vil jeg nok holde mig til den type her, så langt hen ad vejen som muligt. Og tegnet op herover ved stuen, der er der brug for to kredse, det er også delt op. Jeg har stue køkkenalrum her, det er på 36-35 kvadratmeter. Den maks længde er jo omkring 36 kvadrat, eller areal 36 kvadratmeter. Så det er delt op på denne her måde. Tidligere var det delt op på den måde her, men så skulle jeg alligevel have to kredse her. Så derfor køkkenalrummet får en kreds, og stuen får en anden kreds. Så kan det løses på den måde. Jeg vil stoppe her, og så vil jeg tegne resten færdig, så kan I se resultatet af det, når det er færdigt. Og det bliver der en video af efter denne her.